Copyright penguinaudiobook.com. Hej, jeg skal have fornyet min recept. Selvfølgelig. Må jeg se den gamle æske eller receptetiketten? Her er æsken. Tak. Tager du stadig en tablet hver morgen? Ja, en tablet efter morgenmaden. Din recept har en fornyelse tilbage. Kan jeg hente den i dag? Ja, den er klar om cirka 20 minutter. Skal jeg ringe til min læge for den næste fornyelse? Ja, du skal bruge en ny recept efter denne. Kan du skrive det ned for mig? Selvfølgelig. Jeg tilføjer en note på kvitteringen. Er prisen den samme som sidst? Ja, prisen har ikke ændret sig. Fint. Jeg venter her. Intet problem. Jeg kalder dit navn, når den er klar. Hej, jeg skal have fornyet min recept. Selvfølgelig. Må jeg se den gamle æske eller receptetiketten? Her er æsken. Tak. Tager du stadig en tablet hver morgen? Ja, en tablet efter morgenmaden. Din recept har en fornyelse tilbage. Kan jeg hente den i dag? Ja, den er klar om cirka 20 minutter. Skal jeg ringe til min læge for den næste fornyelse? Ja, du skal bruge en ny recept efter denne. Kan du skrive det ned for mig? Selvfølgelig. Jeg tilføjer en note på kvitteringen. Er prisen den samme som sidst? Ja, prisen har ikke ændret sig. Fint. Jeg venter her. Intet problem. Jeg kalder dit navn, når den er klar.